tror I producerer? Altså det vil sige, hvem tror I laver tingene for live? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Okay. Hvordan tror I, at arbejderne har det? Ikke særlig godt. Ikke særlig godt. Hvorfor ikke? De sidder og laver noget for kun 20 kroner om måneden cirka. Og de skal tænke på, at de skal bruge det til hele familien, så det er heller ikke særlig meget. Altså den far, der har mange børn, så skal han jo forsørge dem alle sammen. Og husleje. Har I selv nogle ting for mig? Ja, jeg har mere sko. Jeg tror også, jeg har nogle sko. Okay. Tror I, det er, at man laver tingene for nok i løn? Nej, ikke rigtigt. Okay. Hvem tror I producerer tingene? Altså, jeg drikker. Altså, hvor Hvem tror I? ja.